Velkommen til GameTest på Gamescom 2018. Jeg hedder Alexandra, jeg er den nyeste på redaktionen, og derfor var de ikke helt så sikre på at sende mig afsted alene. Så jeg er her sammen med Nico, Hoff og Lasse. Og vi skal ind og se nogle ting, vi har glædet os helt vildt meget til. Der er noget Nintendo, Bethesda, Starlink ser spændende ud. Men jeg tror egentlig bare, jeg vil lade Lasse om at fortælle os, hvad det hele egentlig går ud på. Åh, hold nu op med den joke. Lasse og jeg, vi tog ind og så lidt af en joker. Vi så nemlig Starlink fra Ubisoft. Vi vidste ikke helt, hvad vi skulle forvente. Vi regnede med, at det ville være sådan noget lidt børneagtigt noget fra plakaten, vi havde set. Men vi blev virkelig glædeligt overrasket. Hvorfor var det, vi blev det, Lasse? Jamen, det viste faktisk at være utroligt dybt. Det er nærmest sådan RPG-elementer indover, hvor du kan opgradere dine forskellige våben og dit skib. Og alt efter, hvad for et skib du har, så bevæger det sig anderledes. Det en kan være hurtigt, en kan være tung. Så det var overraskende dybt. Det var sådan noget med, at man kunne vælge sådan skibet, og så vingerne, og så våbnene. Og der var alle mulige sådan mix and match. Men det, der også lidt var gimmicken ved det, det var, at det også bliver solgt som rigtige figurer. Og dem klikker man simpelthen på sin controller, og så går det ind i spillet. Lidt ligesom Skylanders, ja. Og Disney Infinity, men hvor man bare kan mixe og matche, som man har lyst til. Så jeg havde for eksempel på et tidspunkt sådan et let skib, men med nogle tunge kanoner på, som jeg ellers ikke skulle forvente. Og så med det hele så fandt jeg ud af, at det fungerede faktisk ikke med den gåde, jeg lige skulle lave. Så skiftede jeg bare med det hele. Du havde noget is, og du havde noget strøm. Sådan hård, det var rent faktisk ild og is, du skulle bruge til at løse den her gåde med. Det er ingen hemmelighed, jeg ikke er særlig god til at køre. Jeg har heller ikke noget kørekort, så det giver også fin mening. Men altså, da vi var ude at flyve, jeg synes, jeg gjorde det rimelig godt. Og det styrede også fedt, altså man følte virkelig, der var fart på. Det kan også godt være, at der var nogle træer, der ikke helt havde så godt, efter jeg var kørt ind i dem, eller fløjet ind i dem. Men jeg havde det fedt, ja. Og det er jo egentlig det, der tæller, ikke? Når man er afsted hernede til Gamescom og ser helt vildt mange spil, så er der selvfølgelig nogen, der ikke er så nødvendigt så fede, og så er der andre, der lige rammer en ekstra i hjertet, ikke? Og vi har dedikeret et indslag hver til et, der ramte os lige i hjertet, og mit det er Sekiro. Så prøv lige at se med her. Christian og jeg har lige været inde ved Activision og se Sekiro Shadows Die Twice. Christian fik lov til at spille en masse, og vil du ikke fortælle lidt om din oplevelse? Jo, det var et spil, der kom fra From Software, så det er jo sådan et Soulsborne, selve kampsystemet er det. Så det er langsom angreb, gælder meget om at passe med timing og sådan noget, for modstanderen godt tage meget i liv rimelig hurtigt, og slår også rimelig hårdt. Og så gælder om at lære dem at kende, hvordan angriber de mig, hvornår kan jeg parere det her, og det var meget fokus på at parere. Lige præcis, det var det nye, ikke? Altså ligesom at i Bloodborne, så var det mere aggressivt at få livet tilbage. Så i det her spil, så handler det meget om at parere på det rigtige tidspunkt. Der var en bar over fjendens hoved, ikke? Eller hvad var det? Ja, udvikleren sagde, at det var noget med, at det var den posture, man havde. Altså hvor meget man stadig stod imod. Og så galt det egentlig om at få arbejdet den ned i stedet for health, faktisk. Så du, og det gjorde du så ved at angribe dem flere gange, eller ved at parere dem, for eksempel. Så du så også krævede god timing. Og så når den ligesom er fyldt helt op, så kommer han i sådan en staggered state, hvor du går hen og stabber ham. Ja, der tog du det meste af livet for sådan en samurai-general, ikke? Jo, ja. Han havde altså flere livsbarer, så han kom lige op igen, og så... Det havde ikke behøvet at afsløre. Vi kan bare klippe, at du vandt over ham. Ja, det tror jeg ikke, jeg fik optaget, desværre. Ja. Noget af det, der er anderledes for Soulsborne, det er, at det er, der er mere mobilitet. Og det er mere et actionspil, så det vil sige, at du udvikler ikke din mand. Det er ikke så, du leveler op og skal fyre ting i hans skills eller noget. Det er bare sådan, du har de her skills, du har. Du finder nye våben undervejs, tror jeg, men det er mere fokuseret på, at du lærer de ting at kende, i stedet for at du level dem op. Ja. Og det synes jeg faktisk fungerede okay. Der var sådan en del mystik stadigvæk, som der har været i det her Soulsborne-spil, fordi du fik sådan en item, du kunne bruge. For eksempel så fik jeg en item, der sagde, at nu kan du skade undead folk. Det kan du normalt ikke med svær. Det går bare lige igennem dem.
Så der er stadig sådan en items, der er stadig lidt mystik, men der er ikke det her level up system, og det er virkelig okay. Men meget mere fokus på mobilitet og endnu en ny version af sådan en Souls-like spil, ikke? Men, det var en fed oplevelse, right? Ja, det synes jeg var fedt. Lasse og jeg, vi skal til at se Metro Exodus. Har du spillet nogle af de andre Metro-spil før? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har spillet de to spil, der er. Kunne du lide dem? Ja, jeg kunne rigtig godt lide dem. Jeg aner ikke en skid om det. Jeg er mega spændt. Lad os komme i gang. What's the main goal of Metro? What's at stake here this time around? So Metro Exodus is the third in the Metro series. The first two games took place beneath the ruins of Moscow in the tunnels of the Metro. And this is the start of a whole new chapter for Artyom and his traveling group of companions. For reasons unknown, they're forced to flee Moscow and embark on this incredible transcontinental journey across post-apocalyptic Russia in search of a new life in the East. Okay, so you're leaving Russia? You're leaving Moscow. Moscow? You're staying in Russia, okay. For now. For now, okay. It's a lot larger world this time around in Metro. Mm-hmm. Was that a big challenge? Yeah, that's been the biggest change for this project. So the first two games were very similar in style. They were originally inspired by Half-Life 2. The studio wanted to make a very kind of linear, cinematic, story-driven adventure. For Metro Exodus, we're trying to keep that same storytelling, same immersion, but this time offer the player a little bit more freedom by drawing on some other influences. So although the game is still played in a linear fashion, it's not an open world game, it's made up of a series of levels and you play them through in order. Okay. Some of these levels are now huge. Yeah. You could fit, in terms of geographical size, you could fit the previous games into one of these one of these levels. And these levels will take several hours or more to explore, several days of in-game time. You're right, the challenge has been to offer that extra freedom, that sense of exploration, of survival in the wilderness, but still make it feel like a Metro game. So it's coming on PC, Xbox and PlayStation 4. That's right, on February the 22nd, 2019. Cal, looking forward to it. Great, thank you. Yeah, thank you. Så skal vi se over og se Nintendo, men først så vil vi gerne lige prøve at tjekke Fallout 76's brud. Hvis vi kan få lov til det, så kom med, og så finder vi ud af det. Desværre så er køen til Fallout 76-båden alt for lang, og den vil kun blive værre hen over de næste par dage. Det er når pressefolkene har adgang. Men vi fik lov til at prøve at kaste med nogle bolde ud i et Fallout 76-telt. Så vi har da fået lidt ud af det alligevel. Alexander og jeg har været inde og se hele fire spil i Nintendos presseområde. Vi har spillet Diablo 3, vi har spillet Super Smash, vi har spillet Mario Party, og vi har spillet Pokémon Let's Go. Og vil du ikke først fortælle os lidt om Mario Party? Mario Party var helt vildt fedt. Der var nogle minigames, vi prøvede, og det fungerede perfekt med Switchens motion styret controller. Det var skide godt. Det var faktisk ret overraskende. Og noget andet, der var overraskende, var, hvor godt Diablo 3 kørte på Nintendo Switch. Vi spillede i håndholdt mode, vi var fire spillere, og det kørte... Altså det er svært at sige, at det kommer til at køre upåklageligt, men det kørte i hvert fald upåklageligt i den her version. Så kommer vi til Pokémon Let's Go. Nok jokeren i det hele, egentlig. Ja, fordi vi må egentlig ikke rigtig sige noget om det. Vi må ikke vise noget billede fra det eller video. Vi fik knap nok lige lov til at holde den der bold, man kan bruge som controller, men da vi så endelig fik lov til at holde den, så holdt vi virkelig ved den bold der. Det føles faktisk rigtig godt. Vi spillede også Super Smash, og det var faktisk pissefedt. Vi prøvede to nye baner. Ja, vi prøvede Hyrule Towers, og så prøvede vi Moray Towers, altså fra Splatoon. Det var pissefedt. Vi prøvede at spille som den der drage der, som slår Samus' forældre ihjel, eller var det en spoiler? Det ved jeg ikke. Vi prøvede den, og vi spillede som Snake for at se, om hans bot var lavet mindre. Men vi lagde ikke mærke til det, fordi der var så meget action. Jeg vil bare lige høre, om du vandt et eneste spil, Alex? Det gjorde jeg ikke, men... Hvem spillede du imod, Alex? Jeg spillede mod dig, Stuart. Så hvem vandt, Alex? Det gjorde du, Stuart. Det er et ret godt spil.
In 2077, they voted my city the worst place to live in America. Main issues? Jeg har fået at vide, at jeg skulle fortælle jer, hvad min yndlingsting har været her på Gamescom. Vi har været her et par dage nu. Der har været noget fedt hver dag. Jeg synes, det er unfair, jeg skal vælge. Men når det nu endelig er, så må jeg altså sige Cyberpunk. Det ser så genialt ud, og jeg ved allerede, at jeg kommer til at bruge alle mine penge på det. But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion. But it's there, just around the corner. And it keeps you going. Alexander, du er virkelig heldig. Du kom ind og så Cyberpunk. Du vandt simpelthen over mig i sten, saks, papir. Hvad er din umiddelbart indtryk af det? Det ser vildt fedt ud. Grafikken er fantastisk. Lydsporet er fantastisk. Du kan customize din figur, som du har lyst til. Den hedder V, altså V. Men du kan ændre alt fra øjenfarve, hår, tatoveringer, alt muligt. Og så er det sådan noget, altså ude i fremtiden, det er over 2077, det er rimelig kritisk. Der er korruption og kriminalitet og alt muligt. Og du er så en af dem, der tager dit job, ingen andre vil have. Og det vi så, det var så ret tidligt i spillet, hvor det er, du får en opgave, du skal redde den her pige, der er blevet bortført. Og så kommer der en masse banditter efter dig, og de jager dig. Det er helt vildt. Og så skal du skyde dem, og du behøver ikke at skyde dem. Nej. Du kan forhandle med dem. Og det er faktisk det, hvor det er ret fedt, at du bestemmer selv de valg, du tager. Og de har så en indflydelse på historien. Og der valgte vi så, eller ham, der sad og spillede, han valgte så at snyde dem. Og så sagde de så lige noget grimt til ham. Så snød han ikke alligevel, så skød han dem. Det sker jo. Ja, det sker. Ja. Ja, ja. Og det var simpelthen sådan, der sad en i publikum blandt os med controlleren og spillede det, mens der så var en foran skærmen, der så forklarede os, hvad det var, der foregik, og ligesom fortalte, hvordan de har gjort og sådan noget. Fedt, mand. Jeg glæder mig virkelig meget til at se endelig se demoen, og selvfølgelig også at prøve det. De sagde ikke noget om en udgivelsesdato, vel? Det gjorde de ikke, men der er i hvert fald noget at glæde sig til, så hold øje med det. Det bliver så fedt. Man kunne snilt komme til at tro, at der kun var store udgivere og udviklere her på Gamescom, men der er også ret mange af de små, og heriblandt også en del danskere, der er repræsenteret. Blandt andet så er Konkurrence fra Aarhus her med deres spil Felix the Reaper. Tilfældigvis har jeg også mødt min gode ven Philip fra Tunnel Vision Games, og de har også et spil med hernede. Hvad er det for et spil, I har med? Det hedder Light Matter. Og hvorfor er det egentlig, I er hernede? Vi er nede for at finde en publisher, som kan hjælpe os med at få spillet ud til masserne, så ligesom kender til spillet. Man kan jo udvikle det bedste spil i verden, men hvis der ikke er nogen, der kender til det, så er det jo lige meget. Har det været en god nok oplevelse så? Ja. Vi lavede en rimelig impulsbeslutning på at komme ned og fik sat nogle møder i stævne gennem noget netværk, og whoopsie, så lige pludselig så har vi haft 8-10 møder uden at have forberedt os, og det er rimelig vildt. Og det har været nogle rigtig fede møder. Det er rigtig fedt. En af de publishers, som jeg ved, I har i øjnene, det er Devolver Digital, og dem har Alex og jeg været inde og tage et kig på. Nico var især rigtig imponeret over et af spillene derinde. Hvad var det for net? Ja, det hed Ape Out. Det var et spil om en abe, der stikker af fra et bur. Det lyder som om, det er lidt underligt, ikke? Det er inspireret af Monaco og Hotline Miami. Og så kører du ellers bare som den her abe, og du har mulighed for at gå stealth igennem banen, men du har også mulighed for sådan at gå amok og skubbe til ting og smadre ting. Det er meget fokuseret på momentum, når du ligesom er den her store gorilla, som du er, og du ikke sådan bare går rundt og vælter og kan hoppe rundt alle mulige vilde steder. Det er meget sådan det her fokus. Men der, hvor det virkelig trækker, det er musikken, og det er grafikken. Det er sindssygt flot animeret med sådan en gammel 50'er, 60'er filmagtig stil, og musikken er amazing. Spillet er opdelt i sådan fire plader. Hver plade har sit eget sådan jazz-tromme-beat, der kører, og som ændrer sig alt efter, hvor meget der sker på skærmen. Det var et fantastisk spil, synes jeg. Det var så virkelig spændende ud. Men jeg ved også, at du har set nogle ting, der du synes var spændende. Vi så tre spil hver, så det var rimelig intens. Det er rigtig mange spil, vi har set, og vi vil også rigtig gerne snakke om dem alle sammen. Men hvis jeg skulle nævne et af de tre, jeg har set, så er det helt klart Pico Nico. Du er sådan en lille blob-ting med meget, meget lange ben.
Og så skal du sådan bevæge dig igennem den her verden, og det er singleplayer-moden. Den har også en helt vildt sjov multiplayer co-op-mode, og det minder mig faktisk rigtig meget om Snipperclips. Men det var bare, altså jeg sad og spillede med game-developeren, og vi grinede hele vejen igennem. Det var så sjovt. Det var også virkelig sådan flot artstyle, der var på væggen omkring spillet. Altså i hele tiden så var Devolver's booth rigtig pænt. Du havde også set et spil, der hed noget med Pedro? Ja, hvis du forestiller dig, hvordan det er at tage en banan bag nakken, og så kan du skyde med nogle guns i slow motion, så er det basically det spil. My Name is Pedro, det annoncerede de til E3, tror jeg, det har nok været lidt omkring før det også. Men jeg fik lov til at prøve det lidt, og det var faktisk nogenlunde lige så sjovt, som det ser ud til at være. En banan? Ja, det er ret underligt. Men det er sådan et svensk quirky humor, tror jeg. Men det var faktisk overraskende sjovt. Og i forhold til, hvor svært det ser ud at spille, så er det faktisk rigtig nemt. Eller ikke rigtig nemt. Det er i hvert fald det er mere lade sig gøre lidt, end man først skulle tro, det var. Det er også sådan, jeg har det med det svenske sprog. Hey, Nikolaj. Ja, for satan, det var en vild præsentation, Bandai Namco havde for os. Den var så vild, jeg blev nødt til at prøve at stå på tær, så jeg kan komme op på dit højde niveau af hype. De præsenterede en række spil for os indtil den her keynote, og det var super fedt. Det var en god præsentation og veloplagt. Og alle de spil, som de præsenterede, dem fik vi også lov til at prøve. Det var faktisk en ret fed oplevelse. Men noget, der var total hype til præsentationen, og som viste sig at være, og men ikke lige så, så i hvert fald næsten mere hype, når man så fik lov til at spille det, det var Jump Force. Yeah. Vi må ikke vise noget gameplay. Der er noget over the shoulder af mig, der smadrer folk med Naruto eller Bleach hovedpersonen, hvad han nu hedder. Det spil var for vildt. Jeg tror, det havde det, som fighting games ikke har normalt for mig. Det der 3D-verden. Oh. Det gjorde virkelig en stor forskel. Yeah. Actionen bliver vildere, og der er mere sådan plads til sådan at dash rundt og lave alle mulige fede moves. Og så var det nemt at spille. Det kan gøre en stor forskel for mig i hvert fald. Det var nemt at spille, og det var nemt at lave nogle fede combo faktisk. Yeah. Og det synes jeg også sindssygt fedt. Jamen helt sikkert helt vildt, og helt vildt op at køre, eksplosioner og alle de der sindssyge moves, de kan jo, de her anime-karakterer. Fordi det er det her mashup af mange forskellige anime-karakterer sammen, og hvor de lægger stor fokus på at være tro mod materialet, kildematerialet. Ikke? Bandai Namco har åbenbart det her samarbejde med nogle EU-firmaer, som for eksempel Don't Nod, hvor de ligesom arbejder sammen om at lave nogle spiltitler. Og der præsenterede de tre ting, blandt andet det her Twin Mirrors, og så også The Dark Pictures, det var den her horror-antologi, hvor de ligesom ikke episodisk vis vil præsentere historier, men præsentere små 5-timers-ish lange vignette-historier på en eller anden måde. Og det er det, vi fik lov til at prøve inden midt fra. Det er sådan en historie, hvor nogle unge mennesker er ude på en båd for at dykke ned og lede efter et vrag af et eller andet, og så går ting helt galt. Hvad synes du om det spil? For det spiller du også lidt af. Det lader mærke til, hvor man gik ind af sådan en dør, og så lige pludselig var sådan en sådan et kralje, der bare sådan der bare vendede sig der. Nogle cheeky ting, som at du går hen forbi en gang, og så går der sådan en valve i skibet til at pisse. Okay. Noget andet, der var lidt spændende ved Supermassive Man of Medan, det er, at din valg ligesom kan skade dig. Du kan faktisk dø. Ja, du kunne, enhver af de hovedpersoner, du ligesom spiller med, kan man dø, og så får man gå ud for bare kontrol af en af de andre. Du lå en fyr dø, som man kan se på noget gameplay. Jeg forsøgte at redde ham, hvor så traileren slutter med noget andet, end det, den slutter for dig. Det vil jeg ikke spoil. Nå, okay. Det var sjovt. Jeg tænkte bare, jeg var spændende som svin. Altså, det kan bare lade ham bare dø, mand. det var lidt spændende, hvor altså, det er måske meget set normalt egentlig, at din valg ligesom skal skade dig, men i en kort vignette-fortælling, så er det faktisk meget fedt, at du så kan opleve nogle forskellige story arcs, alt efter hvem du lader overleve, eller hvem du redder, eller hvad du vil gøre der, ikke? Jeg skal lige hurtigt ind og prøve det her Mountain Blade 2 Bannerlord, og bagefter så får du også at snakke med udvikleren. Det bliver sjovt. Jeg er her med Arman Yavuz, der har arbejdet på Mountain Blade 2, og vi skal snakke lidt om spillet. So, hi Armin, and welcome. Hello, great to be here, thank you. We had a quick demo of the single player. I don't know if you want to describe how the campaign is sort of structured in this game. Yes,
Mount Bannerlord is like older Mount & Blade games. It's a game where you play from the point of view of a medieval adventurer. Throughout the game, you can establish a party and you can join a kingdom, and towards the end of the game, you can even become a ruler yourself and try to dominate the map with your kingdom, take over the map with your kingdom. So it's a game that combines strategy, action, and RPG elements. You can use the various gameplay mechanics to create your own story. So for example, in one gameplay, maybe you will start the game as a merchant and then perhaps, let's say, marry into one powerful clan and become a noble and then rise like that. In another game, you will, for example, fraternize with, let's say, bandits. And then you will maybe lead a rebellion and take over a kingdom. And so there are so many different possibilities and so many different things to do, but basically it will always be your own story. If you get a castle or a piece of land, how does the mechanic function where you battle other people? Is there sort of like some social mechanics going on? In the single player campaign, basically you have to pay attention to the various mechanics in the world. So in this world, there's a lot of activity going on. There are different kingdoms. They are sometimes allied to each other, sometimes fighting with each other. There are various NPCs in town. Again, they have different structures. They have like friendships. They have like they can be part of various groups that are again in competition with each other. So you need to pay attention to all of those, and you have to sometimes take sides or sometimes maybe improve your relationships with various NPCs so as to have the most advantage. What is the craziest unit you can hire? They have the craziest weapon. Maybe they throw potatoes. I don't know. What is the craziest unit? Craziest unit? I mean, there are all kinds of different units. For example, looters, they don't throw potatoes, but they throw rocks. And they are normally not to be too much afraid of, but if you have like hundreds of rocks coming at you, then it becomes a problem. Imens jeg lige slutter af med Arman her, så pas på, at vi bliver uvenner med, for det kan være, at de er gode venner, eller nogen, der kaster med sten. En af mine yndlingsting, det var Rage 2, som vi så hos Bethesda. Det var sindssygt action-packed, og jeg synes lige, I skal kigge med her. Vi står og har lige været inde ved Bethesdas booth. Det er den, som Alexander rigtig, rigtig gerne ville ind og se. Og vi kan allerede først som sidst sige, at det var nok ikke det, hun egentlig gerne ville se. Vi har ikke prøvet Fallout 76. Vi har så gengæld prøvet Rage 2. Det var jo egentlig bare det, vi allerede har set til E3, vi fik lov til at spille. Det føles faktisk super fedt. Jeg er sådan rigtig positivt overrasket over det. Tight controls, det var helt vildt fedt, når man fik shotgun og plukkede fjenden der. Fordi så, hvis de var tæt på væg, så røg de sådan tilbage op ad væggen. Det er en helt vildt bladret ting, de har med. Bare lige, sådan lige det touch, der gør, at man føler, at der er enormt meget kraft bag shotgun, man har, ikke? Sådan var det lidt med alle våbne, også de evner, man ligesom låser op for. Det føles som, at der var meget kraft. Blandt andet netop, som du selv sagde, fordi fysikken, den skubber folk væk på den måde. Ikke? Ja, det er sådan, det er meget balanceret omkring det, så du er fuldstændig enig med Lasse på den front. Vi snakker også om, at det minder lidt om en rigtig sjov udgave af Bulletstorm. Ja. Og Bulletstorm var jo egentlig meget sjovt, men det her, det føles bare som lige sådan skru op til 11, ikke? Ja, ja. Lige præcis, ja. Og man kan få lov til den der ground slam, hedder det, hvor man bare flyver op i luften, og så bare smadrer hånden ned, og så alle fjerne flyver bare frem og tilbage, ikke? Det er super blæret. Altså, mit første indtryk af Raids, dengang det var afsløret, var ikke særlig positivt, men efter at have prøvet det, der er det altså virkelig fedt. Det skal det have. Altså, der var virkelig nogle tight controls og nogle virkelig sjove fysiske mekanikker i spillet, der gør, at det her, det er helt sikkert noget, vi faktisk nu ser frem til. Ja. Jeg kan se her i mine noter, at de andre de går rundt og fortæller om deres yndlingsting, de så hernede på Gamescom i år. Så det vil jeg egentlig også gerne være med til. Så mens Hoff han sidder på knæ og kigger nedefra og op til mig, som om han skulle fri til mig eller et eller andet, så vil jeg gerne have, at I tager med mig ind og ser Dying Light 2. V
hvis man er til mere zombie-action, men faktisk er lidt træt af zombiespil, så er Dying Light 2 måske en god mulighed, fordi det er et spil, der er zombie-apokalypse, men der er faktisk ikke så meget fokus på selve zombierne. Vil du ikke lige forklare, hvad du havde andet at se? Jamen, jeg var til en pressevisning af sådan en keynote-ting af Dying Light 2, hvor sidst vi så noget om det, der var til E3. De fokuserede primært på tre store ting til den her keynote-præsentation. Det var historien som en historisk legeplads, hvilket betyder, at du starter ud fra et punkt, men så brancher det ud til en hel masse forskellige sider. Han illustrerede det med sådan en væg, ikke? Med et startpunkt i midten, og så var hele historien blev bare sådan spredt ud, som sådan læderkoppespind, og så bevæger det sig ud til sådan et utal af forskellige løsninger og slutninger. Det er lidt usagt om, hvorvidt det kommer til at være sådan, men det er i hvert fald sådan, at du bliver præsenteret for en masse valg, og de valg har konsekvenser. Og de konsekvenser, det er både for den måde, du spiller på, og den måde, systemerne virker på, når du spiller, og for hvordan verden ser ud. Hvis man vælger at støtte en fraktion, så fjerner det den anden fraktion i området, og hvis man vælger at støtte en militær fraktion, så fjerner det også alle zombierne i området, men til gengæld så bliver de skubbet ud til andre områder, så de områder bliver farligere, og sådan fortsætter det hele tiden med, når du træffer et valg, så er det konsekvenser ligegyldigt om det er på den ene eller den anden side. Den måde, man så bevæger sig på i den verden, det er parkour, og i parkourdelen, der er der tilføjet nye parkourevner, som for eksempel ræb, man kan svinge sig af. Og så er der også nogle puzzles nu, som man skal bruge de her nye parkour-evner til at bevæge sig op på nogle punkter. Er det et spil, du måske kommer til at sætte frem til, eller hvordan er du sådan lidt med det? Jamen det første spil røg lidt under min radar som sådan en lidt quirky parkour-ting med zombier, hvor fokuset var meget på det her med Dying Light. Det kommer, at lige snart det bliver nat, så er det bare med at get out of dodge, og så kommer alle zombierne frem. Og det er det stadigvæk lidt, men det her med de her historier, der bare sådan forgrener sig, som du selv sagde, ikke? Og som ændrer verden, imens du spiller, og du har store fokus på, at det er din historie og din verden og dine regler, der ligesom bliver fremprovokeret. Det synes jeg var sindssygt spændende. Så det er helt sikkert noget, jeg er blevet mere interesseret i, end jeg var allerede lidt efter E3-visningen. Men sådan ærligt talt, så ser det helt vildt ud. Og hvis det holder 90% af, hvad det lover lige nu, så bliver det et rigtig, rigtig spændende spil. Vi venter, om det bliver godt. Det er ikke til at vide, tror jeg. Men det ser i hvert fald sindssygt spændende ud. Fedt. Så lad os parkour the hell out of here. Så er det programmet for denne gang, drenge og piger. Der bliver desværre ikke mere. Hvis I får en heldig RNG engang, så tænk på mig. Det her er min sidste Gamescom. Vi ses måske. Hej.